så starter vi nu. Har du lyst til at fortælle os lidt om, hvad det er for et stykke, du vil ind og se? Jeg vil ind og se et stykke, der hedder Guldfeber, og en Charles Chaplin-film. Det var rigtig sjovt og godt stykke. Jeg ser ikke så godt, men jeg fik meget ud af det alligevel, synes jeg. Det var dejligt.